slog min søn ihjel. Civiliseret samfund har slået ham ihjel. Hvad siger I? Skal vi ikke gøre det? Han slipper. Ingen straf. Han er psykopat. Nej. Det er jo bare at åbne øjnene af. Når man først har gjort det, så kan man jo ikke lade som ingenting længere. Skal du ikke bilde mig ind, at jeg er den eneste, der sidder fast i det her helvede? Det her, det er ikke et civiliseret samfund. Det her, det er anarki! Han fortjener ikke at leve. Det mener jeg ikke.